Når I skal ud på sådan en bjergetappe her, det her med mad og så videre, hvordan finder man ud af, hvornår man så skal få noget indenbords for at være klar på stigningerne? Det er ikke den store videnskab. Det er bare lidt på sådan en etap, så er det med at få, så er det med at få spist så meget som overhovedet muligt. Specielt hver gang inden vi starter et bjerg, så er det med at få loadet, så man har noget at forbrænde til stigningen, og så når man igen rammer toppen, så er det med at få noget indenbords, så man kan prøve at være klar til næste stigning. Men sådan en etapeprofil, som du kigger på i dag, hvad vil du sætte ord på den? Det er sgu nok aldrig lige noget for mig, men jeg synes egentlig, jeg synes det er fedt at køre i bjerg. Det irriterer mig bare lidt, jeg ikke er bedre, men det er der ikke noget at være, og jeg prøver at kæmpe med det, og så håber jeg, at det bliver bedre. Trøstespiser du så lidt? Nej, det gør jeg ikke. Jeg er svært nok ved bare at spise.